Wow, se de seje tryllestav. Hvor fik du den fat i dem henne? Jeg fandt den på et lommemarked. Okay. Tror du, de kan noget? Lad os teste. Kan du se den der til? Se der. Altså, du mener træstuben? Ja, træstuben der, jeg ser. Okay. Hvad med den? Prøv at se, hvad jeg kan. Åh, men du satte ild i den. Ja, men var det ikke for fedt? Prøv lige at se, måske hvad den her så kan her. Altså, hvad fanden laver du? Du slukker den lige her nede? Ja, den virker. Nå, nej, små stykker. Lort! Hey, hvad laver Axel de to her? Ej, skal jeg ikke prøve at tage dem til en Weber-grill? Nej, ikke det, Arto. Jo, prøv at se her. Nej. Jo, prøv at se. Wow! Hey, skal jeg ikke lave Arto om til en Weber-grill? Hvad laver du? Hvorfor ikke? Ej, så vil jeg altså hellere trylle den der Weber-grill væk. Og så tryller jeg dig om til et spøgelse. Nej, du gør! Jo! Se, du blev helt gennemsigtig. De virker. Fedt, mand.